Hej piger, mit navn er Frederik. Til daglig, der går jeg i 3.x. Vi er en naturvidenskabelig linje, så vi har matematik på A-niveau og fysik på B-niveau. Men i min fritid, der spiller jeg fodbold. På en fodbold. For i fritiden, der har vi jo mange, der dyrker håndbold. Og laggymnastik. Så hvis du er en dåse med store forlygter, og hvis du er til at stole på, så det er dig, der skal på date med mig. Men pas på piger, fordi Frederiks forhold kommer ikke længere til soveværelset. Jeg har hørt fra Anne Bruntøj fra 3. C, at have seksuelt samkvem med Frederik er lidt ligesom at være ved lægen. Man mærker et lille prik, og så er det over.